I denne forelæsning vil jeg gerne præsentere nogle af de emnemæssige fiks- og stridspunkter, som findes i den moderne koranforskning. Vi kan naturligvis ikke nå det hele, men jeg tror, at det er vigtigt, at vi i Europa bliver klar over, at koranen er en fælles del af en europæisk arv, både forskningsmæssigt og kulturelt, og helt sikkert også bliver en fælles del af Europa i fremtiden. Det betyder også, at Koranen ikke kun er en Koran for muslimer, men i princippet også er et anlæggende for alle mulige andre mennesker. Jeg vil afslutte min forelæsning med at komme ind på nogle nyere tendenser i Koranforskningen. Koranen er som bekendt muslimernes primære helligskrift og regnes i traditionel muslims forstand som Guds åbenbaringer til profeten Mohammed, som herefter reciterede de her åbenbaringer til sin samtidige i en 22-årig periode fra ca. 610 til sin død i 632, allerførst i fødebyen Mekka, men fra muslimernes udvandring fra Mekka i 622 og til sin død, øh, faldt de fleste af de her åbenbaringer i den lidt nordligere oasebebyggelse Medina. I årene efter Mohammeds død blev det i stigende grad klart for lederne af det spirende muslimske samfund, at det var formålstjentligt at samle og nedskrive de mundtlige overleveringer, samt de spredte stykker af nedskrevne åbenbaringer, som allerede forefandtes. Den boglige udgave af Koranen, fordelt hen over 114 kapitler, eller Surah, som blev resultatet af denne proces, fungerer den dag i dag stadigvæk som muslimernes primære helligskrift. Uden Koranen kunne man ikke forestille sig, kunne man ikke tænke sig islam og den islamiske civilisation. Ser man nu bort fra selve åbenbaringkomponentens religiøse præmi, så anerkender størstedelen af den moderne koranforskning og islamforskning den her historiske grundskitse. Men den afviger i mange detaljer og i præmisserne fra de traditionelle muslimske modeller. Og djævlen sidder som bekendt i detaljen. Denne basalt set historisk tillidsfulde anerkendelse af Koranens oprindelsesmiljø, har der også en radikal skeptisk modspiller. Af mangel på samtidige ikke-muslimske og muslimske kilder om Koranens opkomst, og på baggrund af en berettiget tvivl om troværdigheden ved de senere islamiske fortællinger om Muhammed og company, de såkaldte hadith- og sira-litteratur, så har et lille kontingent af forskere valgt at bryde med denne mere tillidsfulde model. I stedet præsenterer de en række alternative modeller, som radikalt vender op og ned på billedet af Koranen. Ja, under tiden så radikalt at andre forskere, for, ikke at sige, for og også muslimerne naturligvis finder modellerne lige frem konspiratoriske eller politisk tvivlsomme. Lad mig nævne nogle enkelte, som har tiltrukket sig opmærksomhed i de sidste 40 år. For eksempel Jordan uh, Scotten, John Burton, som argumenterede for at Mohammed rent faktisk havde en nedskrevet Koran parat inden sin død. En anden forsker, amerikaneren John Vansbrough, mente derimod at Koranen faktisk først blev samlet flere hundrede år efter profetens død og at de koraniske passager ikke havde én profet som ophavsmand. Trods alt nævnes uh, Muhammeds navn kun fire gange i Koranen, men snarere havde sine rødder i en række forskellige mesopotamiske, sekteriske miljøer i nutidens Irak. Altså ingen Muhammed, men snarere anonyme tekstproducenter. Hvad vi i dag kender som kanonisk islamiske helligskrifter, er i Vansborgs optik i virkeligheden en art from, men fiktiv pseudo-frelseshistorie andre forskere igen. Og her tænker jeg på tyskerne Günther Lüling og Christoph Luxenberg. Det sidste er et, et pseudonym. De er gået så langt som til at mene, at Koranen i bund og grund er en videreudvikling af en oprindelig jødisk-kristen tekst, som, øh, eller at for Christoph Luxenbergs vedkommende, at der i virkeligheden er tale om en art arabisk fejloversættelse af en tekst, som oprindeligt var skrevet på en syrisk-armeisk øh, øh, sprogart. Uanset hvad, ligesom muslimerne gennem tiderne har været meget uenige om Koranens øh, status og oprindelse, ja, således også vi forskere. Her er spændvidden virkelig stor. Parallelt med denne radikale skepsis og så den mere øh, tillidsfulde øh, tilgang, trives også en mere fortolkningsåben. Og eksperimenterende øh, forskning, hvor tekstanalyse og fortolkningshistorie er i fokus. Hvor de forskere, som er interesserede i Koranens historiske oprindelse og miljø, i princippet stræber efter én sand historisk model, nemlig den, ja, den sand historiske, ja, så er de her tilgange mere orienteret mod en flerhed af modeller. Ud fra den idé, at Koranen skal forstås, som en fortløbende begivenhed arbejder flere af de her forskere på at fremlæse hidtil undertrykte eller ubemærkede dele af koranteksten. Groft sagt handler det om at læse mellemlinjerne, afdække nye mønstre og forbindelseslinjer i materialet og lige frem stryge teksten mod hårene og ja under tiden lige frem tænke kontradiktorisk. Hvorfor står det ord der, og ikke et andet. Den moderne akademiske koranforskning dukkede op i kølvandet på den bibelske, moderne bibelforskning, som for alvor fik momentum i Europa i 1700-tallet, det vil sige i oplysningstiden. Rødderne går naturligvis længere tilbage, ja i realiteten helt tilbage til den tidlige islams første møde med den Øh, kristne verden i øh, Mellemøsten og Lilleasien. Men før oplysningstiden, der havde de her koranstudier altså en stærk religiøs, jeg vil sige kristen, øh, slagside eller tendens. De var nærmere anti-islamiske anti end øh, neutrale studier. Men med oplysningstiden, så kom der en helt ny bølge af studier, som var mere teologisk neutrale i deres tilgang til bibelteksterne. Man begyndte at lægge stor vægt på øh, filologien, det vil sige sprogstudier kombineret med historiske studier. Og man har for alvor begyndt at anerkende, at bibelteksterne var snarere et patchwork af øh, forskellige tekstlag og kronologiske linjer, og at de her beretninger om fantastiske og mirakuløse begivenheder måske skulle læses med et mere historisk, kritisk, skeptisk blik. Den her forskning blev i høj grad varetaget af kristne teologer, men lærte europæiske jøder tog også del i den her, det her oplysningsprojekt. Og det smittede af på de spæde koranstudier, som man for også tænkte kunne kaste lys på Biblens mere dunkle steder om Arabien. Hvis vi skal bestemme uropførelsen af moderne koranstudier, ja, så skal vi tilbage til midten af 1800-tallets Tyskland, hvor to banebrydende værker så dagens lys. Begge værker kredsede om Koranens komposition og kronologi, altså i høj grad øh, samme forskningsinteresse, som bibelforskerne havde på bibelteksten. Det var dels den tyske jøde og orientalist Gustav Weil, øh, og hans lille skrift Historisk kritisk indledning til Koranen fra 1844, dels det lidt senere værk fra den kristne, men altså ikke teologisk skolede uh, orientalist Theodor Nöldeke. Her er et billede af manden, uh, som skrev Koranens historie, Geschichte des Koran i uh, 1860. Men vidste allerede fra den islamiske tradition at man skulle operere med såkaldt Mekanske og Medinensiske surer eller kapitler. Det vil sige surer åbenbarede i enten Mekka eller i Medina. Gustav Weil han foreslog nu, at den mekanske periode skulle opdeles eller underinddeles i hele tre perioder eller faser. Og Nøltekø, han tog så det her forslag op og udfoldede det langt mere detaljeret end Weils lidt mere programmatiske skrift gav anledning til. Ved at identificere faser i koranteksten, ud fra indholdsmæssige og stilistiske øh, kriterier, så kunne de her forskere udkaste nye hypoteser om øh, Korans udvikling i forbindelse med Muhammeds profetens øh, profetiske øh, karriere. Og det var altså hypoteser, som ikke var så afhængige af den islamiske øh, fromhedshistorie. I det store hele samtykkede de dog faktisk med den islamiske historieskrivning for de kunne ikke rigtig slippe den, fordi uden den, så havde man nærmest ikke andre kilder til Koranen. Op gennem 1800-tallet så man flere bud på alternative kronologier og faser, og resultatet af de her bestræbelser blev altså en lang række af omarrangerede Koraner, hvor den traditionelle inddeling i surerne omarrangeres efter den kronologiske struktur, som man nu argumenterede for. Under tiden kunne det faktisk se ud som om, at de her forskere helt havde glemt at spørge, hvorfor muslimerne rent faktisk havde valgt at komponere denne tekst på en akronologisk måde. Men ikke kun kronologi øh, var den tidlige koranforsknings yndlingsemne. Den filologiske grundindstilling slår også ud på selve sproget, koranens sprog, og dermed også på det sprog, som Muhammed må tænkes at have talt. Sandelig, vi har åbenbaret den som en arabisk koran. Inden af ansalnahu koranen arabian. Med det her citat fra sura 12, vers 2, skulle det være indlysende, at koranens sprog er arabisk. Men der er ikke desto mindre forskellige standpunkter på, hvad det er for en form for arabisk. Man bemærkede nemlig tidligt, at koranarabisk ikke var et rent arabisk sprog. Hvilket sprog er overhovedet rent for øvrigt? Men et arabisk, der har indoptaget ord fra fremmede, ikke-arabiske sprog. Mange tidlige muslimske exegeter var faktisk fuldt klar over Koranens sproglige status som en art uh, melting pot, men den her Fremmedsprogelige tolerance blev senere dømt ud af den islamiske dogmatik flere hundrede år efter, som var opsat på at styrke de teologiske og metafysiske forbindelseslinjer til øh, ja, mellem øh, det koraniske arabiske og så et himmelsk situeret øh, urarabisk. Den her moderne koranforskning, den var så interesseret i de her fremmede ord fordi at de kunne være med til at dokumentere Koranens bevidste og ubevidste øh, kontekster og inspirationskilder. Her så man blandt andet, at mange af Koranens øh, øh, termer er overlappende med beslægtede semitiske sprog, f.eks. hebraisk, aramæisk, øh, syrisk og etiopisk, men også ikke semitiske sprog som græsk og latin og, og persisk. Øh, har afsat deres spor i teksten. Englænderen Arthur Jeffery, som i 1938 udgav et vigtigt studie over det her emne, vurderede faktisk, at cirka halvdelen af Koranens fremmede ord havde en teknisk øh, religiøs betydning. Og det gav især de ældre forskere anledning til, for eksempel sådan nogle som Jeffery, til at øh, konkluderer, at Koranen var præget til afhængighed af sine forgængerskrifter og forgængerreligioner. I dag er forskerne langt mere forbeholdende med at etablere så kausale afhængighedslinjer, og generelt mere opmærksom på at se på, hvilke nye betydninger de her fremmede ord antager i selve den koraniske kontekst. I selve Koranteksten får de en ny farve og betydning. Forskningsfeltet Koran og fremmedord peger naturligvis også på, at Koranen sprogligt, men også tematisk besidder en familielighed, men også familiestridighed med en række religiøse skrifter eller diskurser, som florerede i de nærorientalske miljøer, som altså Koranen udsprang af fortrinsvis jødiske og kristne. Dette anerkendes også i Koranen, der her og der omtaler bibelske skrifter såsom Torah og evangelium, og talrige gange refererer til bibelske figurer såsom Moses, Abraham, Jesus og mange andre. I lyset af det forhold er det ikke overraskende, at en lang række moderne koranstudier har været stærkt optaget af, at foretage komparative analyser. Det vil sige analyser, hvor man sammenligner forskelle og ligheder mellem de forskellige skrifter. Et tidligt og også et banebrydende værk, det kunne faktisk også krediteres som værende starten på en moderne koranstudier ved siden af Weiler og Nøldekøs, var den tyske rabiner og orientalist Abraham Geiger, der med sin 1833-bog Hvad har Muhammed indoptaget fra jødedommen? vist, at koraniske forestillinger var dybt inspireret af rabinsk jødisk materiale. Med dette værk blev grunden lagt for en tilgang, som koran, hvor Koranen mere blev betragtet som en øh, som en tekst, der var påvirket af sine forgængerreligioner, end som en selvberoende og unik tekst. Samme tilgang havde sin ældre form en tendens til at se koraniske forskelle fra de her forgængerskrifter, altså bibelteksterne fortrinsvis, som afvielser eller misforståelser af de originale og rigtige forgængere. Det problematiske i den her indstilling svarer jo lidt til, hvis man beskriver det nye testamente som en misforståelse eller en dårlig kopi af det gamle testamente. Det holder simpelthen ikke. Ved siden af den her jødiske tilgang, som Geiger repræsenterede, voksede også en komparativ kristen tilgang frem. Ja, under tiden kunne det faktisk næsten ligne en konkurrence om, blandt forskerne, hvilken religion, der kunne lægge beslag på at påvirke islam og Koranen mest. De kristne forskere kunne i høj grad kommentere på de passager i Koranen, som omhandlede øh, nytestamentlige personer, såsom Jesus, Maria, evangelierne og de kristne osv., og de kunne i den finde afskillige forbindelseslinjer til og overlap med kristendommens forestillingsverden. Koranen var altså ikke opstået i et rent hedensk, oldarabisk ørkenmiljø med flagrende beduiner på kameler, men i en verden præget af senantikke, jødiske og kristne diskussionsmiljøer. En særlig interesse har så ikke overraskende samlet sig omkring Jesusfiguren, der jo ikke er en gud i Koranen eller i islam, men blot en profet i Retten af profeter afsluttende med Mohammed. Netop i Jesusfiguren har vi et rigtig godt eksempel på, at lån og overlap hverken betyder misforståelse eller øh, kopiering, men snarere er udtryk for en stærk omskrivning og øh, revision under tiden polemik mod den kristne Jesus figur. Ligesom den kristne Jesus Kristus er et lån og et opgør med den jødiske figur. I dagens forskning er man således meget bevidst om, at Koranen opererer med øh, jødiske og kristne elementer, men ikke så meget i afhængighed som i en mere direkte, polemisk og engagé omgang med disse i bogstaveligste forstand konkurrerende helligtekster og Skriftreligioner. Sidstnævnte forhold er man også blevet mere opmærksom på, fordi forskningsperspektivet har udviklet sig fra at være øh, mere historisk-filologisk orienteret til øh, også at være opmærksom på, at øh, Koranen inkluderer litterære og stilistiske øh, strategier. Hvor Koranen i den her ældre 1800-tals og tidlige 1900-tals forskning ofte blev kritiseret som værende stilistisk rådet og, og, og primitiv, så har en række nye læsninger, med inspiration fra litteraturvidenskaben, men så sandelig også fra den islamiske lærdomstradition, øh, lagt vægt på emner som kompositorisk sammenhæng, æstetiske strategier og hidtil upåagtede fortolkningsmæssige dimensioner. I mit eget arbejde med Koranen har jeg plæderet for en læsning, hvor man åbner op for, at Koranens sprogbrug udviser træk af såkaldt poetisk sprogbrug. Den poetiske sprogbrug nedtoner den kommunikative og refererende øh, sprogs øh, funktion og oparbejder i stedet en sproglig selvcentrering og fortætning, hvor formelle mønsterdannelser så såsom øh, rim, over 80 procent af Koranen er på rim, og varierende gentagelser, mærkværdige, mærkværdige ord, øh, dristige billedsprog og forskellige former for subtil lydsymbolik, øh, øh, alt sammen tilføjer den her Korantekst hidtil upåagtede æstetiske øh, potentialer og virkninger, en hidtil antaget. Det har den muslimske tradition faktisk vidst længe. Men vi vestlige forskere er først ved at få øjnene op for det nu. Det er i hele taget en grundlæggende ydmyghed, vi forskere må tage på os i forhold til den islamiske lærdomstradition. Erfaringen viser os, at den har meget at tilbyde os forskere. Til gengæld byder forskningen også ind med spørgsmål til traditionen. Og hvor er koranstudierne så på vej hen i dag? Lad mig pege på nogle enkelte strømninger, for det første vil vi se mere samfundsorienterede og brugsorienterede koranstudier. Altså ikke kun studier af selve teksten og den forgangne historie, men også af dens brug. For eksempel i koranskoler, i politik, på internettet, ja, sågar i krig. Det skyldes ikke mindst vestens møde med øh, muslimske borgere og vores nyvundne globaliserede erkendelse af, at nok kan islam og koranen foregå i fjerne egne af verden, men vi er blevet mere forbundne og dermed også mere sårbare over for hinanden. Derudover vil vi se en udvidelse af de faglige discipliner. Ikke kun arabister øh, og islamologer, men også sociologer, antropologer, jurister og ved at tro i en slags renaissance, sågar også de kristne teologer, vil begynde at arbejde med teksten. Forhåbentlig vil give det give anledning til øh, tværfaglige engagementer. Endelig vil vi ikke kun se en teoretisk og metodisk videreudvikling inden for vores genstandsområde, Koranen. En meget vigtig udvikling vil givetvis også finde sted inden for den etniske og religiøse sammensætning af human resources, som vi forskere øh, sædvanligvis udgør. Folk med baggrund i islam og også i, i europæisk kultur, måske også konvertitter, vil i stigende grad præge forskningsmiljøet og skabe nye udfordringer og muligheder. Det bliver med andre ord en spændende tid, Europa og mit eget lille fag kommer til at gå i møde.